Så er der tips og værkstedet. Det er mig, der filmer. Og du kan altid lige hoppe ind på YouTube, hvis du vil have flere fede videoer. Eller ind på Facebook under morfars.dk, hvis du har nogle spørgsmål. Så jeg har fået sådan en bil ind, og den har smadret batteristikket. Altså det er helt ødelagt, så det skal vi have skiftet. Det var også smadret op på bilen, så det tror jeg lige, at jeg skifter med jer her på videoen. Så jeg afisolerer lige ledningerne en smule. Og så har jeg sådan et stik med JST-stik. Eller en pose med JST-stik. De små røde stik, som sidder på bilen. Og der starter lige med at tænde min ladekolbe. Sådan der. Og så finde lidt lodtænd frem. Ladekolben, den har jeg lige her. Og så er det nemmest for mig lige at med ledningerne hernede på bilen. Jeg ved ikke, om kameravinklen er helt i vinklen i orden, men jeg starter lige med at fylde noget lodtænd på de to ledninger her. Sådan der. Og så har jeg selve stikket, der skal låses på. Dem har jeg her. Dem lægger jeg lige oven på sådan en alublok. Så kan jeg nemlig lige få det presset godt ned i. Lige med en flad skruetrækker. Sådan der. Får den bare lige et hurtigt tryk med loddekolben, så det loddetind, der er på ledningen, de lige flyder ud af stikket. Sådan der. Så gør de det samme over den anden side. Så trykker jeg lige godt ned med en ligekæret skruetrækker, så holder jeg bare lige loddekolben på. Og så løber loddetindet lige ud og binder ud af stikket. Sådan der. Så tager jeg lige med en spidstang. Så klemmer jeg lige de ører, der er på stikket, godt nedover. Så, den der. Jeg har lige klemt godt på plads. Sådan der. Så kan jeg lige vippe den der af. Så er det egentlig klar til at lige sætte ind i stikket. Og der skal man altså lige være sikker på, at man får vendt plus og minus rigtigt. Altså det skal i den her plastik harness. Og det skal vende således. På vores stik, der er et lille et og et total på stikket. Det kan man måske lige ane her. Og det skal vende således, at minus kommer i ettallet. Det er den sorte her, der er minus, så den kører man lige ind bagfra i stik. Sådan der. Og plussen skal over i toren. Sådan der. Og så kan man lige hernede i bagenden, kan man lige give dem et lille skub med den. Og det skal nok lige være lidt mindre end en lille ligekæret skruetrækker. Sådan der. Og sådan der. Så skal man lige tjekke, at benene ligger ordentligt hernede i. Det gør de. Det gør de der. Så skal vi have skiftet på. Inden man sætter sammen, så kan man lige tjekke, at rød sidder over for rød og sort sidder over for sort. Det gør de her. Så skal vi lige have skiftet på batteriet. Og der har jeg lige plastikstik og selve stikket liggende her. Så klipper jeg så en af gangen, for der er strøm på det batteri her. Der skal man altså ikke forsøge at klippe i begge ledninger på en gang, så laver man altså en kortslutning. Så jeg starter lige med den ene side, og den skal lige have 25 øre mere. Jeg afslører bare sådan cirka 4 mm. Og et lodtænd på selve ledningen,
Nederen. Trykker godt ned, ligesom før, med en ligekædet skruetrækker, og så lige holder loddekolben på, eller lader den flyde ud i stikket. Sådan der. Og forklemt det godt på det. Og så er det altså vigtigt, at jeg allerede nu lige brækker stikket af og får ledningen sat ind i plastik. Harnessen er det samme, og det var jo minus over i toeren. Og så lige få det skubbet godt ind med en ligekæret skruetrækker. Så, jeg tror lige jeg retter posen en gang. Så kan jeg nemlig lige få den en gang mere. Klip det gamle stik af. Afslører cirka 4 mm. Ledningen på med lidt lodtind. Frem med selve stikket. Læg ledningen ned i. Giv den et lille tryk, så den ligger fladt nede med en ligekæret skruetrækker. Og lodkolben på. Lad lodtinden smelte ud af stikket. Klem ørerne ned på stikket godt nedover. Både de forreste og de bagerste ører. Bræk overskydende materiale af. Giver den altså lige en gang mere hernede, for det fik jeg ikke klemt ordentligt. Der er jo ikke plads dernede, hvis man ikke lige får det klemt småt nok. Der. Og så lige hjælpe det på plads med en ligekæret skruetrækker hernede. Således. Så skulle stikkene også gerne passe ind i hinanden. Og benlyser, ah, det er så dejligt. Jamen, så fik jeg jo lært at lave de små røde C-stik.